sig af din mand. Skat, jeg lover dig, at jeg kommer tilbage. Med mindre vi ser de to i isbaren ude på Isøvare, så kan det godt være, at vi hopper ud. Så tager vi lige en enkelt omstigning.
husket. Ja, nu skal vi se her. Have lyst til. Tødt tog med NAR. Tidsmåler, det må da være uger, ikke? Det kan da ikke stå Uger. Ad et tødt tog på 4 bogstaver, 3 sidste NAR. Vi er italienske husmødre. Vi står altid i køkkenet og kokerer. Det er godt, det siger man slet ikke. Ja, når man får sit familiebesøg, så må man jo stå her i køkkenet. Jeg har simpelthen stået her siden i går aftes og kokerere. Man har fået en stor familie. Ikke, Trine? Jo. Her i Italien, der er det altså det, jeg sådan mangler mest, det er at have noget natur. Ja. Og hvis du så egentlig finder noget natur, fordi jeg har jo mine bjerge op omkring, og det er også dem, I kan se, det er ikke pålægger. Men de er simpelthen... Så har de så alle deres møbersnuden, så der har man der et kæmpe rum. Du kan bare lade være med at sætte det ind imellem. Se, mor. Ja. Hvad er det? Ja. Jeg burde vide det, jeg har åbnet den så mange gange, men jeg har ikke huske. Det kan ske, det er sjovt. Det er også det nede fra. Så brænde, der hvor min ven bor nu, der er det jo sådan set til brænde, det er opholdt sig på. Vi boede faktisk kun i familie, og så op øverst op, så er også en kæmpe lejlighed deroppe. Ja. Det var jo ikke fordi det var ret mange. Ja, det er mange. Ja, nu kommer jeg. Ja, det var flot. Kan vi finde det? Kan vi finde det her? Ja. Der er lidt problem her. Lidt tekniske problemer. Luna, så kan du få ikke sætte den op. Ja, nu er det godt se. Ej, Luna. Jeg har altså... Nu skal jeg vist ikke Alexa. Ja. Insta. Og der kan I se, der står jeg igen og laver mad. Jeg laver kun mad. Det var godt. Er du klar? Og hvad laver du så, når din kære kusine kommer ned og besøger? Jeg laver mad. Skal jeg komme over og besøge os? Jeg håber, det ikke er sukker, jeg har. This is Matthäus of what's his name?
Camilla. This is the Mateus of Camilla. Camillas Call Camilla. Can I have a job? No, this is for her. For the director. Thank you. Ej, du rammer jeg slet ikke. Jeg har lyst til at bage en maler rusten miner. Rusten miner? Ja. Det må du godt. Det var flere kort. Jeg synes, at din mor skal spise af. Gå der og genere os. Skød. Det er mig. Det er mig. Farvel. Ja, så er det. Hey. Den er ikke meget for det herinde. Ikke, du ser det så fint, men hvis far siger, at jeg fejrer, hva'? Kan bare en lille numsegøj lige gå ind og tisse med hende her. Ja, godt, Eddie. Godt, Eddie. Godt, Eddie. Godt. Godt. Det er så plat. Det er så plat. Det er så plat, det er sjovt. Far, må jeg gerne bede om det der pølsebad? Ved du hvad? Men det kan ikke lide det. Masser af ting, som... altså, når I også taler om skuespillere og konkurrenter på personer, ender næsten ikke. Og det eneste, hvad var det? Jeg så en film, og en tilfældig så jeg. Det viser jo aldrig danske film. Nej. Og der var så... Værsgo, far. Richard. Hvad hed han? Paul Richard, der var han. Paul Richard. Ja. Og som ung selvfølgelig, ikke? Ja, ja. Og hvor var den eksisterer han stadigvæk? Ibrahim. Nej, han er død. Nej, han døde af, han fik blodprop og hjerteslagtilfælde og alt sådan noget. Og det ikke ham der, man så, der var helt skaldet hver gang. Fordi han sad forskellige... Nej, det var Gunnar Nu Hansen. Nej, det var det i hvert fald det. Han er også det. Hvad kan du se? Jo, han er. Han døde her... Hvor? Ej, har jeg allerede spist alle ostene? Kan jeg lige få nogen ind, mens du sagde jeg nogen? Nej, overhovedet slet ikke en. En er med vildt, hva'? Man skal være hurtig her, Christine. Det troede jeg, så han havde lært. Igen i dag, da vi var deroppe, og så viste vi for, så er det et lille miniatyrstykke. Det havde bare holdt til 2 greb på tallerkenen, så er der ikke været mere. Og så siger Gilde, nej, det skal være bredere. Vi kigger på os. Vi kunne så godt Også det der i går, Christina. Kan du ikke lige fortælle det der med osten i går? Så ikke altid morgen, mand. Så kan du godt starte optagelserne igen. Det kunne de faren så ikke mere ost tilbage. Jo, sagde det så. Og så var der 2 stykker tilbage. Så fik jeg en. Det var bare sådan en første år. Min farmor, der siger, man Det skal godt være, at jeg ikke kan køre hele tiden. Men især med vinter. skulle gå op og handle her på dagen. Det kan jeg gøre. Hvis I har flere runde, så vil I have sat også. Ja. Det er en god mad, du har fået det der. Trine. Jo. Men min bror der med gode, så vil jeg godt spise sådan Er det på lidt, hvad hedder det, Palermo, eller er det ved Catania? Nej, det er midt inde i på øen. Ja. Jeg ved egentlig ikke rigtig, hvad det egentlig er nærmest. Det er måske kaldt det, jeg tror nok mere Catania, hvis du sådan skal. Ja. Ja, hvad ligger der også derinde? Der ligger vi kørte nemlig ind på øen. Vi boede der i Taormina. Ja, det er en anden Catania. Ja, så kørte vi kørte ind til Messina eller sådan et eller andet. Messina, som ligger oppe, ja. Og så vi sådan nogle gamle ruiner der, blandt andet deres badehuse med mosaikgulve. Det var den der Villa Camina. Det er altså, det var jeg meget imponeret over. Tænker man, dengang der havde de varme i gulvene. Ja, det var simpelthen så utroligt. Og så det der store amfibier til teater og sådan noget også. Det var jagtslagt, man havde i Rige, og det var bygget før... nu skal jeg nok sige noget. Ja, vi rendte rundt og slog en anden i hovedet med køler. Ja, det er nemlig rigtigt, når man tænker på, det er bygget omkring 15 til 2000 år siden, måske også mere. Ja.
Jeg var meget imponeret. Jeg var nede sammen med... Hvad så far skal gris? Får du optaget lidt? Og en anden. Vi var 3 piger Der var et levende stykke ost. Og vi tog hele øen rundt. Og der så en hvad så far skal gris? Kommer du forbi i aften? Ja, det er så Når jeg sammenligner med, det var jeg også meget benovet. Så boede vi ved Bodtormine og lå nede. Så boede vi oppe i sådan en lille landsby. Så var der sådan en bjergbane, man kunne tage. Derovre, over ved Louise. Over ved Louise står der. Hvad er det? Og så op og stå på min skulder. Ja. Ja. Og fast. Har den? Det er Camilla i en ny bluse. Ta-ta! Nej. Hey, du. Dyt. Så giv Trine igen. Det gør hun ikke. Nå. Ja, du skal ikke spille. De er meget søde, de to der. Jeg var så spændt på sygt. Ja, det kan jeg virkelig godt lide. De er meget, det kan jeg også. Ja. De er meget søde. Så en. Lidt mindre. Lidt mindre, ikke? Så lidt pege. De er meget flotte. De er flotte. Jeg sad nemlig at tænke på, at det kunne være hammerflade, lille. hvis man kunne få sådan Den er også meget sød. glas. Den kan man jo hurtigt få tømt, jo. Ja, og så fik jeg den billigere, fordi jeg synes, så Jeg vil jo næsten gætte, Annette, at de her Bermuda shorts, jeg har på, de falder helt i din smag. Ja, de er helt i min smag, det kan jeg godt sige. Ja. Annette, nu skal fortælle din mors søster. Hold ud på lidt, ikke? Det er meget flot. Det er det. Det her også Sorry. Der er også nok, fordi han vil sige, at de vi skal huske at filme i morgen. Og så sådan en lille bånd. Ja, som